du taget noget særligt tøj på, fornemmer jeg? Det er fordi, jeg er professionel kok. Du er kok? Og derfra det kommer at synge ind i køkkenet, hvis du laver mad. Så jeg finder ud af, at jeg er måske en tenorstemme. Okay. Ja. Jeg synes, det var fuldstændig fantastisk, og jeg er vild med dit overskæg også. Så det er ja for mig. Du får et ja fra mig. Jeg er helt sikker på, at det fungerer fantastisk, når du synger La Donna Immobile ud fra køkkenet af. Og du har fint materiale, men i min verden, der er det for uskolet, og det er desværre et nej. Gerne have en syngende kok, der ligner noget fra Mario Brothers med i showet. Det vil jeg også gøre. Intet ser ud til at kunne imponere Nikolaj. Alligevel er humøret højt.